Jeg hedder Anders. Og jeg hedder Marie. Vi er inspektører på Vejlemuseerne. Og lige nu der arbejder vi på et projekt, der hedder Kvinde i vinduet. Vi efterlyser kunstværker af kunstneren Ejner Wegener, som senere blev til Lili Elbe. Ejner var transseksuel, og han var en af de første i verden, der gennemgik en kønsskifteoperation. Så hvis du har værker af enten Ejner Wegener eller Lili Elbe hængende hjemme hos dig, så vil vi meget gerne høre fra dig, eller hvis du kender noget til historien om Ejner Wegener, som oprindeligt kom fra Vejle, så vil vi gerne i kontakt med dig. Du kan få fat på os ved at skrive til mig på den her e-mailadresse, eller du kan ringe til mig på det her telefonnummer. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.